Hej og velkommen til Hoppeksperten. En af de mest almindelige spørgsmål, vi får, er, hvad forskellen er på en dyr og en billig trampolin. Derfor har vi valgt at sammenligne en af vores mellemdyre modeller med en model, som vi har købt på en af de store kædevarehuse for under 2.000 kroner. Vi skal kigge på rammen, kantebeskyttelsen, fjerene og hoppeduen. Følg med! Det vigtigste med rammen er, at den er holdbar, at den er tung nok, så den ikke hopper rundt på græsplænen. Ellers er den svageste lænken svejsningerne. Her er det vigtigt, at man ikke glemmer at få galvaniseret den, efter at man har svejset den. Ellers så sker der det her. Vores trampoliner er 30-40 kg tungere end den billigere model, hvilket gør, at de er 75% stærkere. Kantebeskyttelsen er det vigtigste, når det gælder trampolinens sikkerhed. Den skal være så bred, at den dækker fjerene, og at den også dækker kanten. Den skal også være så tyk, at den ligger stadigt, så den ikke løfter sig, når den blæser. Og så skal den have et kraftigt ydermateriale, der er både UV-beskyttende og så kraftigt, at det holder i mange, mange år fremover. På de billige modeller har man en betydelig smallere kantebeskyttelse, som knapt dækker fjerene og som knapt dækker rammen. Desuden så er materialet halvt så tykt. Det har en billigere